Ja, i dag vil jeg give jer en lektion i, hvordan vi udrydder de der bananplukker hurtigt muligt og mest effektivt. Med et højpræcisionsvåben, jeg selv har opfundet. Jeg kalder det bordfoden med rør på. Jeg giver den gas nu. Er jeg klar? Kom så. Vi har ingen tid at spille. De er lynhurtige, de der. De er opvokset med at løbe fra sted til sted. De kan det der. Som du kan se, jeg læner mig lidt forover. For at kunne sigte bedre. Så flugter jeg hen over stammen. Jeg er klar. Skyd. Ja, nu retter jeg den. Sådan skal man altså ikke gøre. Så udrydder vi ikke mange der. Vi gør klar til sidst, for at se. Nå, det kommer. Ja, vi tager en start. Ja, det er lidt godt. Og det er en sidste måde, men jeg har lige ud til den. Nej, det tror jeg. Jeg tror højden er fin. Der er ingen nok der.